så bør vi lave flere. Har vi 8 af dem? Hvorfor mangler du hvide træ der? Der er fandme knappen. Vi skal lige have fyldt op her. Det var det, jeg er i gang med. Jeg flyver bare rundt. Så laver jeg farm, så laver jeg det her, og så laver jeg farm igen, og så flyver jeg rundt. Og ja, så tror vi lige, vi laver en ting færdig ad gangen. Man mangler også noget mere hvide træ, kan jeg se. Det er jo slet ikke nok af. Men det kommer. Nå, hvad var det? Det var de der, vi skulle smide. Det er rigtigt. Der skal lige være en mere der. Det ser vi sgu lige. Sådan der. Perfekt. Så har vi case der hele vejen rundt. Og så skal vi bare fylde det derinde i. Og ud at lave farmen værdig. Færdig. Ud at lave farmen værdig. Skulle til at sige. Havde jeg nær sagt. Sagde jeg. GG. Hej ho, hej ho. Time to farm. Lige præcis. Men glem det. Jeg kan godt sige til jer. Jeg gider ikke. Glem det. 1, 2, 3, 4. Bum. Og så laver vi det ikke længere. Man kan altid opgradere jo. Det er jo fint nok, hvis det lød med det her. What? Hvorfor kom den derop? GG. Så skulle den være fjong. Perfekt. jeg tror vi laver ved herovre. Der, og så vil jeg sige sådan noget. Og så går jeg fyr op. Og så er det, vi har faktisk ikke nok så mange skeletter, men det kunne være fedt. Så kunne vi få det til at vokse hurtigt, så kunne vi næsten fylde hele farmen ud. Det meste af det bliver nok ved, i og med at vi skal bruge rigtig meget ved. Altså vi skal bruge virkelig meget, da vi skal både bruge det selv til for eksempel lave brød, eller hvad fanden det nu er. Men vi skal også bruge det til at køre, og ja, alle nu skal have noget ved. Hvad er det mere, der er? Det er næsten alle dyr faktisk. Jeg tror det eneste der er, det er gris der skal have noget andet. Det er det ikke. Det er ikke både får og sådan noget der skal have ved også. Det mener jeg det er. Men det er det. Det ved jeg der. Kartoffel der. Og så kører den ellers bare. Der er ude af. Godt så. Vi skal over have noget hvidt træ herovre. Det kan vi godt nå. Det kan vi sagtens nå. Ingen problem. Jeg kan også lige tage mælk med på vejen. I de her spande her. Og så skal vi faktisk. Vi skal have mega meget træ egentlig. Det vi både skal have til den her farm herovre. Jeg kan se, at den er fandme ikke alt. Den glor lige på mig. Hvorfor fanden er det bare, at man står herinde, mand? Jeg smadrer dig. Hallo? Ja, sorry bro. Sorry. Ja, rolig nu. Rolig. Du behøver ikke flække mig. Det eneste, jeg skal bruge, det er bare en lille bitte smule mælk. Tak. Så det bedste mælk, du kan få, det er, når de er gal. Det er virkelig. Så producerer de virkelig den bedste mælk, der er. Altså, det er gal mælk, det er det bedste. Det er bedst du kan få. Jeg skal forresten lige slukke lyset her. Det gør jeg lige 2 sekunder. Sådan der. Der er ingen grund til at have lys tændt, i og med at det er lyst udenfor. Jeg kom lige til at se på lampen, der var tændt. Jeg har faktisk stået mega tidligt op i dag. Jeg er fri i dag. Det er bare stød lækkert. Altså, jeg har stået op her, hvad klokken den er. Skal vi se på telefonen her. Klokken den er 6:30 nu, og jeg ved ikke hvor mange afsnit jeg har optaget indtil videre. Jeg har virkelig optaget mange, tror jeg. Klokken den 6:30 om morgenen. Jeg tror jeg startede. Hvornår startede jeg? Måske klokken hvad? 5:30 eller sådan noget. Jeg ved det ikke. Klokken 5 måske. Jeg har ingen idé faktisk, hvor mange afsnit der er lige nu på min kanal, efter jeg optaget det her. Jeg har ikke lige nogen sådan. Jo, måske en eller anden time eller sådan noget. Jeg ved det ikke. Jeg har i hvert fald optaget en hel del med det her. Og så jeg står op klokken 5 om morgenen, og folk
bare begyndte at optage. Tog lige lidt morgenmad, chillede lige lidt, og så startede jeg bare optagelsen. Og der var det stadigvæk lidt mørkt udenfor. Så derfor så tændte jeg lige lyset, men det begyndte at blive ret lyst, så jeg behøver ikke at have lys tændt. Det er fuldstændig lige meget. Men det var en god morgen at optage en hel serie på én gang. Jeg tænkte, nu har jeg bare været fri i dag, jeg starter klokken 7 om morgenen. Jeg har masser af tid til at optage, jeg har masser af tid. Så fyrer jeg bare igennem. Det er faktisk bare, det er svært til at stå op en søndag morgen, og så bare kan sætte til at optage. Nu er faktisk et godt råd til jer derude, hvis I bare vil have en hel serie optaget og bare have den op køre, og I har en fin nok computer, jamen så stå op en søndag eller en eller anden morgen, og så bare give det til at optage. Jeg bare sidde, åbne en god Pepsi Max, som er Max Nice. Sørg for, at du er frisk, har spist noget morgenmad, drukket noget mælk, whatever, nu et eller andet, der kan gøre dig frisk, kaffe, whatever. Så du kan holde den kørende, ligesom jeg gør lige nu, synes jeg, det går fint nok. Jeg ved godt, det er masser masse random talk, men det er også det, der faktisk er chillende nok at se på ofte. Det behøver ikke altid være mega begavet, det man siger, det kan bare være, man skal holde den kørende og sidde og spille, og så er det mega chillet at sidde og se på, det ved jeg ikke, det tror jeg, det er. Det er i hvert fald derfor, du sidder og ser lige nu, tænker jeg lidt, eller fordi du måske... Jeg synes bare, det er fedt at se Minecraft. Jeg ved det virkelig ikke. Eventuelt skriv ned i comments, hvorfor sidder jeg og ser det her lige nu? Er det fordi, det er max chill? Er det fordi, det er en... Jeg ved det ikke. Eventuelt skriv det lige. Så jeg har spurgt om det før hen på andre videoer, og der sagde de bare, det fordi, det er awesome at sidde og se på. De synes, det er hyggeligt, og det er chill, og de synes for eksempel, jeg er god til det spil, jeg sidder og spiller. Der er mange forskellige grunde til, hvorfor de lige sidder og ser med, men jeg kunne forestille mig sådan som Minecraft her. Det er fordi, at det kunne godt være, fordi man er god til det også. Men også fordi, at man faktisk bare er chill og sidder og hører på. For eksempel sådan en som Kenneth Brandt, der, som jeg måtte ind på min stream, og jeg blev en rigtig flink kammerat. Han kan godt lide at se min Dishonored Let's Play, for han synes, det er mega hyggeligt, og jeg gør det interessant at se på. Derfor er det også lidt synd, at der ikke er flere, der ser den. Og fordi den er virkelig fed at lave, det er et virkelig fedt spil. Men han synes, det er fedt at se den, fordi det er et fedt spil for det første. Det er et rigtig, rigtig fedt spil. Plus, at jeg er også god til at fortælle, hvad der sker, eller gør det interessant at se på, som han skrev. Og det er jeg sgu super glad for, at han gider se den, for det er også et rigtig fedt spil. Men det er for eksempel fordi, at han synes, at jeg gør det interessant at se på. Hvilket Minecraft, det kunne også godt være, at det var det grundlag til, at du sad og så det her. Det er fordi, at jeg gør det interessant at se Minecraft fra min synsvinkel, eller et eller andet den stil. Men det ved jeg ikke, det kan du altid lige skrive, hvis du har lyst til det. Anyway, i hvert fald optag en søndag morgen, bare sæt dig ned, bare giv det til at optage, og så snak, hvad du lige har på hjertet, og sige, hvad for eksempel, kæft man, så var jeg ude at spise i går, det var fandme godt ned på den Jensens bøf. Den bøf, jeg fik, det var perfekt, altså. Og det var den der Jensens bøfhus i Vejle, eller hvor fanden den kom fra. Hvis nu du har haft en god oplevelse, fortæl den. Det gider folk faktisk ofte at høre på. Blandt mig selv, altså hvis jeg finder ud af, kæft man, jeg ville ud og købe den fedeste trøje i går. Det er nede i den butik, der hedder blablabla i Vejle for eksempel, eller Horsens, eller Aarhus, eller København, eller whatever det nu kunne være, Aalborg, et eller andet sted. Nej, i Sønderjylland, i Tyskland, et eller andet, der kom nogle nye cola i Tyskland, et eller andet, du nu lige har på hjertet, som faktisk kunne være interessant for dine venner at høre. Så chancen for, at der andre, der også vil høre det, den er faktisk ret stor. Ej, det kunne være fedt, hvis man kunne... Det burde de faktisk lave en update med, at man lige kunne smadre mælk ud på marken. Det kunne være fucking sjovt. Og så skulle det være sådan, at de der rotter nede i Enderportalen, de bare elsker mælk, så der skulle, de skulle hurtigt hen og drikke det der mælk. Eller et eller andet sjov update. Godt så, nu har vi masser af det her træ. Masser. Jeg tror faktisk, hvad var det mere, vi skulle bruge hvide træ til? Var det ikke bare det her? Jeg tror faktisk, det var. Og så var det hegn også, det er rigtigt. Vi skal bruge en masse hegn. Og nu bliver det mørkt herinde. Jeg kan ikke lige tænke på torches herinde til. Det gør vi lige. Det bliver også nat udenfor, så vi lige kan sove. Så vi ser solen gå ned lige der. Det er et perfekt sted at sove. Man kan lige præcis se, hvornår solen går ned. Ding ding. Så sætter vi lige 4 på gulvet der. Sådan der. Yes. Det burde faktisk være sådan, hvis man tændte
Sådan en fønix, så skulle man lave sådan en sten rundt om, så der var en skorsten, ellers så ville det gå ild eller sådan noget. Det kunne faktisk være meget smart, hvis de gjorde det. Det gør det lidt mere realistisk. Ikke fordi Minecraft bør være realistisk overhovedet, fordi altså det er fucking firkant, når vi går rundt i, altså. Men det kunne bare være lidt smart. I hvert fald lige med ilden der. Da det er mest logisk, at der vil gå ild, hvis det var. Jeg tror faktisk, jeg vil smide dem der fra til sidst, sådan der. Og dele op på den måde. Og så sætter vi lige dirt herover i den første gas. Sådan der. Og herovre sætter vi gravel og sand. Kobblestone herovre. Godt så. Tag. Det vil vi lave ud af det der. Det var rigtigt. Derfor vi samlede så sygt meget. Plus vi skulle lave hegn også. Vi skal lige gøre sådan der med det samme. Og så sætter vi dem der op. Sådan der. Spørgsmålet om det vil være for mange. Så vi kunne lige prøve med 64. Jeg tror faktisk sådan der måske. Kan lige lave de sidste her også. Sådan der. Yes, lad os prøve det. Så skal vi lige op her. Up til. Godt så. Og vi skal også bruge lidt mere cobblestone til at sætte rundt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Og så det er 24. Så det er 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, inden for 42. 42 stykker, tror jeg. Jeg håber, jeg har talt rigtigt og regnet rigtigt ud. Vi tager på det. 42 stykker i sten til mig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3 stykker sten. Glem det, det er ham på den bøde, det er du. Jeg kan godt sige til dig, det var ham på den bøde, det er. Fandme sjovt, det er klip. Det er ikke sjovt, det er fucked up, men det er sjovt sagt af ham. Ham fynboen der. Glem det. You're the fucking magic! Jeg ved ikke, om I ser Dennis Danner, men det var ret sjovt. Noget af det, det er også ret plat. Så det sammen med fisk, vi sad lige så nogle afsted der. Da de der næstveder, de der kongene af næstveder, de var. Så ham der, han har skiftet navn til Magic, kom på rundt. Kom så, Peter, eller fandt det andet. Jeg hedder ikke Peter normalt, det tror jeg, det er. Og så går de på rundt. Jeg hedder fucking Magic! Han går fuldstændig mok, når de ikke kalder ham Magic. Jeg hedder fucking Magic! Bum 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 bum. Forresten, jeg er faktisk ved at lave sådan noget grafik side til Facebook, hvor man kan købe noget rigtig billig grafik. Lige for at promovere mig selv lidt her. Kan jeg lige så godt lide, når jeg ikke lige har noget at snakke om. Men så er en, der hedder Don Lalle. Der har, I kan jo se, jeg har lavet mit logo osv. Og der regner jeg med at lave en lille Facebook side, hvor man kan gå ind og købe lidt grafik, hvis nu man gerne vil have et overlay til sin stream, eller man gerne vil have YouTube banner, en Facebook banner, en opdatering, alt, for eksempel billeder under sin stream, også med Facebook, YouTube, alt, ligesom alt, faktisk alt det grafik jeg har på YouTube, spreadshirt, alt sammen, logo, alt det der kan jeg lave til dem der har lyst, og dem der har lyst til at købe lidt for billige penge, vil jeg sige der. Altså jeg kan lave et logo til alt fra 100 til 200 kroner. Det er ret dyrt lige med et logo, for det tager lidt tid, og man skal finde ud af, hvordan det skal se ud, og det skal give rigtig godt syn til den, man nu laver logo til. Og normalt så koster logo altså rigtig meget. Altså jeg kan huske, hvad var det Kofod, han skrev på min stream? Han skrev, at normalt så kan de koste helt op til 600 kroner plus, og der var en anden, der kom ind og skrev, at de koster helt op til, hvor meget var det? Jeg ved ikke. 14.000 var der nogle logoer, der kostede, og det er meget forskelligt, hvad logo koster i dag. Altså, logo det kan koste meget forskelligt. I og med, at det er sådan et bredt, hvad kan man kalde det? Altså, jeg så en video, hvor han sad og snakkede om det her logo her, sådan en, der faktisk har mange firmaer og sådan noget der.
Hvordan hedder han? Han hedder Martin... Altså, I har nok set ham inde på YouTube, men han er sådan rimelig stor inden for et iværksætter YouTube-ting-ting, som man kalder det. Han er en af de største YouTuber, danske YouTuber, der snakker om at starte firmaer på sådan noget der. Og han snakkede nemlig om, at han havde sådan været en million for logo, eller hvad fanden overskriften nu var. Så snakkede han om, hvad et logo koster, og hvorfor det koster det, den nu koster, og hvorfor det kan komme helt op og koste en million, alt fra 10.000 til en million til 10 kroner. Det er meget forskelligt med et logo. Fordi et logo til for eksempel Nike, nu ved jeg godt, det er sådan lidt off-snak, når man tænker på, at vi sidder og spiller Minecraft. Men nu sidder jeg lige og bygger et tag, så det er meget simpelt. Men et logo som for eksempel Nike, det kostede vist, hvad var det, 30 kroner eller sådan noget? Det var fucking billigt, det logo. Det var sådan et mega simpelt logo, det der Nike der. Og det er jo et af de største brand, der er. Det er en af dem, når man smider logoer op, sådan de største 3 eller 30 logoer, som folk de kan til. Så var det sådan noget som McDonald's og som Moe, der er den gyldne Moe. Og det var, hvad var det mere? Det var sådan noget som Intel og Apple og sådan noget der. Altså det er de der kendte logoer, som alle kender i dag, som alle kender til. Det er dem, der er godt branded. Og der er blandt der for eksempel også Nike og Google og sådan noget. Og Nike, det kender alle jo, det tøjmærke stort set. Der er ikke nogen, hvor jeg siger til jer derude nu, kender I Nike, hvor I siger, nej, det kender jeg ikke. Det er jo godt ved, men der er mange af jer, der kender det logo der. Det er meget, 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 meget få, der ikke kender til det, hvis det er. Og hvis I ikke kender til det, så er det fordi, det ved jeg ikke, jeg vil ikke til at kalde jer noget, men det, så er I i hvert fald ikke observeret, hvad for noget tøj, der faktisk bare er generelt. Så kender I nok ikke rigtigt som mærker til tøj. Hvilket også er fint nok, men det burde I nok kende til. I og med, det er noget af det, som forældrene faktisk starter med at købe til en, når man skal ud og finde noget sportstøj. Det er ofte Nike. Men det er i hvert fald lidt de mærker, der er brandet allermest. Og der har det logo kostet 30 kroner eller sådan noget, det læste et sted. Hvilket er fucking billigt for et logo. Kan det være? Det kan også være... Altså, det er jo billigt, det må være. Men det er også fordi, det er bare sådan en flueben. Og det logo, de har der, det er så simpelt. Og det viser ikke noget. Det er ikke sådan, man tænker, at det er sport, når man ser det. Det kan også bare være for eksempel et logo for... Ja, et keyboard eller et eller andet. Og hvis jeg i dag, hvis det var et nyt branded logo i dag, det mærker vi, det kom ud. Altså Nike, og så havde det logo. Og det var for eksempel til et keyboard eller et eller andet. Så ville jeg ikke nødvendigvis købe det frem for eksempel hvis jeg så et SteelSeries. Eller jeg så Razer logo. Der ville jeg nok hellere vælge Razer og SteelSeries. Fordi Nike logo, det er så simpelt, og det er ikke noget, som man tænker, fuck det er fedt, eller det viser ikke rigtig noget. Så jeg tror bare, det er fordi, at dem, der har lavet Nike, de har faktisk bare været rigtig gode til at lave noget rigtig godt kvalitetstøj, og så har de skruet point på det, frem for at skrue point på logoet. Selvom det er det største brand logo, det er det, alle kender til. Så jeg tror bare, det er kvaliteten af tøjet, man skal tænke på lige på den situation, og ikke nødvendigvis, at det er et af de største. For det skyldes sgu nok ikke logoet, det skyldes nok bare kvaliteten af tøjet. Og det har været godt brandet ud på en eller anden måde. Altså det har måske været god til at lave reklamer og sådan noget, tænker jeg lidt. Men jeg ved det faktisk ikke lige inden for den. Jeg ved bare, hvad det har kostet logoet med Nike. Men der snakker han lidt om, at det var så billigt det logo der. Men han har selv været over at give, hvad var det? Var det 1 million for et logo? I og med, det er også hele brandet, man snakker om, når det er et logo. Logo, det er ligesom det, man starter med at fyre ud til kunder, og det er ligesom det, der skal vise en ud fra. Så når du starter med at se et firma, for eksempel SteelSeries, nu når vi lige tager noget ind for hardware, så starter du jo med at se deres logo, og giver din vurdering ud fra det, du ser lige der. Der ser du navnet af SteelSeries, der kender du navnet, det hedder SteelSeries. Så tænker du, ja, SteelSeries, det er et fedt nok navn. Og så ser du logoet, og så kan du så give din vurdering ud for det. For eksempel Rocket. Hvis man tager det som hardware firma, så ser det jo mega fedt ud med det der blå chi-hoved der. Det kan vi ikke komme ud om, men det ser jo fedt ud. Så det vil for eksempel sælge rigtig godt på det logo. Sådan chi-logo der. Jeg synes i hvert fald, det ser fedt ud. Men det er i hvert fald lige starten. Det er det, man tænker, det ser fedt ud. Men når man så ser produktet, så synes jeg for eksempel, det imponerer sgu ikke rigtig meget deres. Jeg synes meget, det er sådan noget plastik noget, som man bare kan smide ud. Altså det er ikke noget, hvor jeg tænker, fuck det er fedt, og det er virkelig godt. Lige med Rocket, for eksempel.
Men der ved logoet, det vil sælge mig i hvert fald. Det vil gøre mig interesseret og tænke, wow, det skal jeg lige ind og se, hvad det er for noget. Det kunne være rigtig fedt. Men så når man så ser på deres hardware, altså nu skal jeg ikke sidde dist og sådan noget, det er ikke det, jeg prøver på. Det kan godt være, at nogen af jer har noget Rocket hardware derude, og I tænker, fuck, det er godt. Det er den bedste mus, jeg har haft eller andet. Så er det selvfølgelig også fedt for dig. Men hvad jeg har erfaring og set for Rocket af, så synes jeg ikke, altså det er ikke noget, der imponerer mig, hvor jeg tænker, fuck, det er fedt. Det må jeg lige være ærlig at sige. Jeg skal lige ned og sove. Men der har logoet solgt mig. Så der er det rimelig vigtigt at have et fedt logo. Lige for det. Og det er derfor, der er så meget prisforskel på logoer, fordi at... som sagt, du kan give 30 kroner, og stadigvæk få brandet det godt ud, men du kan også give en million, og så bare håbe på, at de starter der, og så skal de indhold bare være rigtig godt. Ja, yeah. Så fik vi også snakket lidt om logoer.